mystical time zone, and I missed my bed, and I soon came home. They said there's too much caffeine in your bloodstream, and a lack of real spice in your life. I said, leave me alone, because I'm alright, Dad. Half a million now, hundreds my starter. Kid, press a button on the whip and make it start up. Everybody trapping from the apartment to the garden. I believe in God, not in karma. I ain't fucking with these bitches who just looking for a karma. 7-figure nigga, 2 commas. I be popping about that money, some niggas can't even relate. I done running up from zero, some shit I just gotta say. Everybody got a job, I can take decisions. Vi er i Airbnb her, og egentlig super fint Airbnb. Ikke så meget at sige til det. Carl Stit, du er vi der. Let's go. Hvad siger vi til det? Hvad rater vi Airbnb? Airbnb synes faktisk, jeg kan godt lide stilen her. Det er meget italiensk stil, så jeg rater den stabil 6 ud af 10. Nu skal vi være her de næste 2 dage, og så booker vi en ny Airbnb, afhængig af hvor lang tid vi lige vil være, om vi synes det er fedt. Og så kunne vi godt overveje at tage videre sydpå måske, eller måske så tager jeg hjem, eller måske tager vi til Dubai. Vi ved det ikke helt endnu. Vi har bare booket en turbillet, men det er super nice so far her. Ja, og taget betragtning af, at vi er fuldstændig centralt i Milano. Vi er cirka 5 minutter væk fra Duomoen, som er det centrale punkt i Milano. Så det er perfekt. Og jeg har et møde lige her om 5 minutter. Så jeg vil lige hoppe ind og tage mødet, og så se hvad der sker efter. Måske ud og få lidt at spise, måske ud og kigge lidt butikker, I don't know. Vi gider ikke arbejde så meget mere i dag, vel? Nej, vi skal ikke arbejde. Fuck arbejde. Fuck arbejde, hvem gider arbejde, ja? There we go, hi John. I'm great, and you? Nice. Så vi er klar til at bevæge os ud. Nu har jeg haft mit sidste møde, og for i dag har jeg lille ting, der skal færdiggøres i dag også. En enkelt kunde, der skal onboardes. Nogle ad scripts, der skal sendes hen til en kunde, og det er more or less det. Så ser vi, hvad det bringer på. Stadig lidt træt for i morges, jeg står op kl. 3 i dag, men så fint. Ud og få lidt at spise nu, ud og se lidt af Milano, selvom jeg har været her en del gange før, så det er altid en hyggelig by. Alright, så vi er på vej ud. Alright, så planen er, at vi er lige blevet færdige med at arbejde nu her. Det ved jeg ikke, om jeg også skal sige før. Men i hvert fald så tager vi ud, shopper lidt, får noget lækker tøj, måske noget sko, hvis det er. Og så ud over det, så efterfølgende så måske lige et glas vin, eventuelt en cigar. Lige ud og have et enkelt glas, det tænker jeg, at vi har fortjent. Det er en ny dag i dag, og som I kan se på nogle af de andre videoer, så har vi været ude at løbe. Carl står lige og fikser lidt med pladerne herhenne. Og har lige haft vores månedlige møde for et af vores bureauer. Og nu sidder vi egentlig og grinder. Jeg har haft alle mine møder i dag, så jeg har ikke så meget mere i dag. Faktisk udover jeg har en del mere, men jeg har ikke så meget mere mange møder i dag. Alright, så klokken er lige slået 2:30, og vi er på vej ud og få noget måske lidt at spise. I don't know, i hvert fald lige en espresso, bare lige for at break dagen, og tilbage ind på arbejde. Vi er ikke færdige nu med at arbejde, men vi er færdige i dag med alle møder. Carl har lige et salgskald, tak Carl, det er godt klart. Og udover det, så lad os se, hvad dagen den byder på. Så vi har pakket alle vores ting nu, og nu rykker vi mod den nye Airbnb. Hvordan er stemningen i den her Airbnb? Hvordan var den? Det var sgu fint nok. Der var lige lidt problemer med internettet og lidt nogle ting, vi skulle fikse, men alt i alt så har det faktisk været en super nice lejlighed, synes jeg personligt selv. Jeg synes, at den er meget æstetisk og så videre. Det er også en del af det, når man er helt inde centralt i Milano. Men nu her, der tror jeg, vi kommer ind mod noget lidt mere moderne, lidt større, lidt nyere. Og så har vi egentlig også en altan i det, jeg personligt selv synes er noget federe. Ah, ciao.
altid kører Uber Luxury. Hvor gammel var det, du sagde, du var? Jeg er 20 år gammel. Hvor gammel er du? Fordi du ved ikke, hvor gammel jeg er. Det bliver dårligt. Er vi der? Skal vi sætte i gang den her vlog? Det var Det er en update. Ja, vi sidder her i Bali, og alright, good. Så vi sidder her på en restaurant, som minder lidt om Bali, har vi lige sådan snakket om. Og planen for i aften, det er, at der er nogen plan, men det eneste ved er, at vi skal have en stor fed sigge. Stor fed cigar, ikke? Ja, lige præcis. Ja, tak. Og se, han er klar det, har han sagt. Er han klar der? Jeg er altid klar. Stærkt. Jeg er altid klar. Hvad rocker vi der i outfit? Så stilet i dag, ved I hvad? Jeg har lige et par hvide sneaks. Hvide sneaks? Og så ellers så er det bare alt fra Italien. Vi har været ude at shoppe. Og så Datejusted. Det er Stærkt. top. Så det vi gør, det er, at vi skal have en sigge nu. Så vi er færdige her. Vi er færdige med at spise nu, og skal hen og hente en cigar. Vi skal have en is, B. Vi skal have en is inden. Vi skal have en is Selvfølgelig vil gerne have is. Og så skal vi have en cigar efter. Og så skal vi hjem. Grind. Grind applying pressure in a hard way. Mind over matter on a war game. I was blinded by that light, now I see everything. Don't mind giving advice, but I can't sell a dream. Had to take the time and I'ma let it breathe. Alright, så vi er kommet til Lake Como nu her. Og planen er egentlig, at vi lejer en lille båd lige ude mod vandet, og så efter, så skal vi have lidt mad.